Det er lørdag. Vi kan se på 6 TV, lørdag den 19. juni, 10.36. Og så skal vi lige ned og se. Fordi lige så snart der bliver spillet lidt højt, og det er lidt varmt, så bliver vinduerne åbnet. På danseskolen. Det første, det er kun på klem. Så er der det næste her. Så er vi videre til næste vindue, der også er åbent. Og i det billede, ja, det er flot.